I har nok læst bogen på mange forskellige måder. I har nok forstået karaktererne meget forskelligt. For det er det, der sker, når vi læser en bog. Så spejler vi vores egne erfaringer. Læser vi af venskab, så kan vi ikke lade være at læse det ud fra vores egne erfaringer med venskab. Og for eksempel så karakteren Rosa. Der har jeg kunne høre mange unge næsten komme op og skændes om, hvorvidt de kunne lide Rosa eller ej. Hvorvidt de vil være veninde med en pige som Rosa eller ej. De fleste unge læsere, der er det mit indtryk af, de fleste unge, de kan faktisk ikke så godt lide Merete, men der er voksne læsere. Voksne læsere, som i den grad har taget Merete i forsvar. Har skrevet, at hun er en karikatur, og hun er helt overdrevet. Sådan er der slet ikke nogen, der er i virkeligheden. Mens andre voksne, de har fortalt mig, at Merete, hun er ingenting i forhold til de manipulerende mennesker, som de har haft i deres liv. Og at virkeligheden altid overgår fiktionen. Når jeg skriver sådan en roman, når jeg skal i gang, så har jeg 100 spørgsmål på min computer til min hovedkarakter. Jeg stiller 100 spørgsmål til, i det her tilfælde, Alba. Så sætter jeg mig ved computeren, forestiller mig, at jeg er Alba, og det er mig, som skal svare. Og i den proces, så tager jeg stilling til en hel masse ting, en masse beslutninger. Hvem har Alba som veninder? Har hun nogen husdyr? Hvordan går hun klædt? Hvad interesserer hun sig for? Og der er altid noget, som skal være en hemmelighed for hovedkarakteren selv. Der skal altid være et eller andet, at min hovedkarakter ikke vil indrømme. Og måske kan I gætte, hvad det var, som jeg skrev dengang. Hvad er det, som Alba ikke vil indrømme over for sig selv? Mens jeg besvarer de 100 spørgsmål, så kommer jeg nogle gange til at gå i gang med at digte scener allerede. Og mens jeg besvarede de her 100 spørgsmål til Alba, der døde vores gamle, elskede hund. Og derfor kom jeg allerede til på det tidspunkt at skrive det, som senere blev til scenen, hvor Terry dør. Og jeg gjorde det tilsyneladende så følelsesladet, altså tårerne løb ned ad kinderne på mig, da jeg skrev det, at jeg har modtaget på Bookstagram så mange beskeder fra læsere, som skriver kapitel 26, og så sådan en emoji med og så står der how could you, eller et eller andet. Det er derfor, jeg ved udenad, at det er kapitel 26. Så når jeg digter, så skal jeg kende mine personer rigtig godt. De skal være troværdige for, at I tror på dem. De må gerne være sammensatte, men de skal hænge sammen. Alba er en jeg-fortælling, og derfor ser vi kun alting med Albas øjne. Men hvad nu, hvis I prøvede at hoppe over i nogle af de andre karakterer? Hvordan vil historien så komme til at lyde? Jeg er for eksempel ret sikker på, at Merete, hun vil ikke fortælle historien på samme måde, vel?